som i aften er et Martinus foredrag, og velkommen til Ole Terkelsen, jo, tak. Som jo kender turen her, ja. Så vi glæder os til at høre, hvad du har at fortælle os. Det glæder jeg mig også selv til. Ønsker dig god aften. Jo, tak. Tak. Ja, jeg vil gerne tale om den globale krise, at det er kun fødselsvejr. Så det, jeg håber at opnå med foredraget, det er, at man kommer til at forstå, at det er slet ikke så galt, som det ser ud til at være. Når vi kigger på verdenssituationen, så ser det meget slemt ud, og det ser meget trist og kedeligt ud, men det er slet ikke så galt endda. Og det vil jeg så prøve at argumentere for ud fra Martinus' kosmologi. Og jeg har hørt, at der er nogle nye her på kurset, så jeg skulle måske lige sige nogle få ord om Martinus. Og det er jo en dansker, som blev født i 1890, og han døde i 1981 i en alder af 90 år. Og da han var 30 år i 1921, der fik han en stor bevidsthedsudvidelse. Han siger selv, at han fik kosmisk bevidsthed. Nogen ville måske sige, at han fik en åbenbaring, eller han blev indviet. Men han siger altså selv, at han fik en ny sanseevne, en intuitiv sanseevne, som gjorde, at han kunne kigge bag om det fysiske, og kunne se altså de love i livet, som styrer og regulerer alt det fysiske og det mekaniske. Og det, han så kunne opleve med sin kosmiske bevidsthed, altså sin intuitive sanseevne, det var, at alt i hele verdenssaltet i virkeligheden var så godt. At alt var så godt, som det overhovedet kunne være. Og det er jo lidt interessant. Bibelen begynder jo med skabelsesberetningen. Og så skabte Gud jo himmel og hav den ene dag, og fuglen og fiskene den anden dag. Og så i løbet af 6 dage, så havde Gud skabt det hele. Og til sidst så sagde Gud, se, alt er såre godt. Så Gud led jo ikke af mangel på selvtillid. Han var ganske godt tilfreds med sig selv, at alt var i virkeligheden såre godt. Og det er meget interessant, at det er ligesom også konklusionen på alle Martinus' analyser. Og ordet kosmos, det er jo modsætningen til kaos. Altså når noget er kaotisk, så er det jo tilfældigt. Og hvis noget det er kosmos, så er det velordnet. Og kosmos, det betyder jo egentlig også selve universet. Så Martinus' kosmologi, det er altså læren om det velordnede univers. Og det kan jo godt være noget, der som ser meget sort ud. Hvis der var en flue, der satte sig et eller andet sted på en sort prik, så vil fluen jo sige, alt hvad jeg kan se, det er fuldstændig sort. Ah, men det. Hvis en flue sætter sig på et sort parti af et meget smukt landskabsmaleri, fluen vil blive ved med at hæve det, det hele er sort. Men kunne man træde lidt tilbage og se det i et større perspektiv, så vil man jo kunne se, at det var et meget smukt maleri. Og sådan er det også med vi mennesker. På det personlige plan, når vi løber ind i et problem, så er hele verden helt sort. Vi kan ikke se, at solen skinner eller det er blomster. Eller, og det kan også være med verdenssituationen. Vi synes, det hele det er noget skidt, altså det hele ser sort ud. Men det er lige med at kunne træde et par skridt tilbage og se det i et større perspektiv. Og der kan man så få en vældig hjælp af Martinus, for han kan se livet i et meget stort perspektiv. Han siger, at med den her intuitive sanseevne, så får man også en evighedsbevidsthed og en uendelighedsbevidsthed. Man kan se det hele i det størst tænkelige perspektiv. Og så har alt en mening, og alt har en rolle, og det hele har altså. Ja, det har en mening kort og godt. Men hvis man går til videnskaben i dag, så er udviklingen jo styret af tilfældigheder og mutationer, og konklusionen bliver jo så også, at det hele er meningsløst. Og der er også mange mennesker, som synes, at livet er meningsløst, og det kan jo til sidst munde ud i, at man gør selvmord, fordi livet det er så meningsløst. Men med sit kosmiske livssyn, så kunne Martinus opleve, at det var ikke bare mennesker, der var levende væsener. Planter og dyr, det er selvfølgelig også levende væsener, men han kunne med sine kosmiske sanser opleve, at jordkloden var et levende væsen. At solsystemet er et levende væsen. At Mælkevejen og alle de andre galakser også er et levende væsen. Og sådan fortsætter det uendeligt op, at til sidst kommer han til, at hele universet er et eneste levende væsen. Han mente også, at vores organer, sådan et enkelt organ, det er et levende væsen. Og organet, det er opbygget af celler, som er individuelle levende væsener. Som om opbygget af molekyler og atomer, som er individuelle levende væsener. Og det fortsætter i det uendelige ned i mikrokosmos, præcis ligesom med fraktalbillederne. Man kan bare fortsætte og fortsætte og fortsætte og fortsætte i det uendelige nedad. Der findes ikke et mindste tal. Man kan altid sige 0,1, 0,01, 0,001, og man kan blive ved med at sætte. Der er ikke noget mindste tal. Og man kan altid blive ved med at sætte nuller bagefter, der er ikke noget største tal. Så det er så et grundlæggende princip i verdenssaltet, at liv det er opbygget af liv. Levende væsener må være opbygget af levende væsener, som må være opbygget af levende væsener. Og man skal have sit livsrum inden i et levende væsen.
Hvis vi levede på månen eller en død planet, så kunne vi ikke leve, fordi vi kan kun leve her, fordi solen, eller fordi jorden er levende. Der er jo en biosfære, og planterne, de har en fotosyntese. Men fotosyntesen kan kun foregå, fordi jorden lever inde i et levende solsystem. Og så er det måske svært at forestille, hvorfor skal solsystemet så have et livsrum? Men det skal altså alle levende væsener, skal have et livsrum i en levende verden, der fungerer, og man skal være opbygget af levende væsener. Og det kan være meget vigtigt for at forstå verdenssituationen, at man skal prøve at forstå, at jordkloden er et levende væsen. Og Martinus har her tegnet et symbol over hele det levende verdensalt. Og Martinus mener, at et hvert levende væsen har ligesom to sider. Man har sådan en ydre, foranderlig side, en timelig side, en skabt side. Men vi har også en uforanderlig kerne. Denne uforanderlige kerne kalder han for jeget. Og dette jeg, det har en evne til at opleve, og det har en evne til at handle, og det er også en evig kerne, som ikke kan forandres. Og så skal livet selvfølgelig have sin kolorit, så der skal også være en masse ting, som kan forandres. Denne faste, evige kerne kalder han jeget, og denne evne, som jeget har, til at kunne bruge materien til at handle og manifestere sig med, og til at opleve igennem, kalder han så for skabe evnen. Og jeget, kernen, det er jo så skaberen, og som har en skabe evne, og herude i den yderste kreds ser vi så det skabte resultat, og i vores tilfælde så er det altså vores organisme. Men alle levende væsener har altså en kerne, et jeg, der er skaberen, som har en skabe evne, og så kommer der et skabt resultat. Og det skabte resultat, det er vores organisme, hvis det er et menneske, det drejer sig om. Men så er hvert enkelt organ også et levende væsen. Altså vores organisme består af en række organer, men hvert organ har også et jeg. Det er også en skaber, som har en skabe evne, og det skabte resultat, det er organet. Men organet, det er opbygget af levende væsener, som er celler. De er også levende væsener og har et jeg, og de er igen opbygget af celler. På den måde kunne man faktisk godt sige, at Martinus' verdensbillede var et holistisk verdensbillede. Fordi det, der ligger i det holistiske, det er, at delen skal være lige med helheden. Hvis det er altså et rigtigt hologram, så bare man går ind og tager en lille del, så skal den lille del indeholde helheden eller være som helheden. Og det er så også det eneste af Martinus' symboler, som virkelig er sådan et hologram eller holistisk. Og nu kunne han jo ikke tegne mindre end det her, men I kan godt se, ligesom med fraktalen, så kan det fortsætte i det uendelige nedad. Og så har Martinus også tegnet de her forhold på et symbol, hvor vi kan se et udviklingsforløb. Og her, det er jo sådan et udviklingsforløb, som går efter en spiralformig kurve. Det er lidt ligesom, hvis man skal lave en snemand om vinteren, hvis ellers der er en vinter med sne. Så hver gang man har rullet en omgang, så har man jo vokset lidt, så har man lagt et lag til sin vækst. Og det mener Martinus også, den evige udvikling i livet er baseret på erfaring og oplevelser, og hver gang man har gjort en turnus, så har man lært noget og lagt et lag til sin vækst. Og her har Martinus tegnet vores udviklingsspiral her i midten. Den røde farve, det er planteriget, og den orange farve, det er dyreriget. Og så kommer der noget, han kalder for det rigtige menneskerige. Og vi starter jo hernede i mineralriget. Og de her firkanter skal symbolisere reinkarnationsprincippet. Men altså i et udviklingsforløb under vores, der ligger organernes udviklingsspiral. Og det er cellerne, og det er så molekyler og atomer. Men over os, der ligger så jordklodens udviklingsspiral. Og netop hvis vi skal forstå det her med den globale krise, så skal man til at forstå, at det ikke er menneskene, der bestemmer det hele. Det er altså en chef over menneskene, og det er så altså jordkloden, som er et levende væsen. Og solsystemet er et levende væsen, og galakserne er et levende væsen. Og Martinus mener rent bogstavel, at vi engang, langt tilbage i vores evige fortid, engang, så har vi faktisk været atomer og molekyler. Og vi har lært at blive perfekte atomer og molekyler, og vi har haft ophold i en åndelig verden, og vi er kommet ind i den fysiske verden på ny, som primitive planteceller og primitive dyreceller. Vi er blevet fuldkomne celler. Og så trænger man jo også til et paradisisk ophold i den åndelige verden. Og når så cellevæsenerne kommer tilbage, så kommer de tilbage som primitive organer. Og planteorganer og dyr. Så når man er blevet et perfekt organ, jamen så kan man alt. Man kan alle organfunktioner, cellefunktioner og molekylfunktioner. Jamen, så må man jo så avancere fra at være organ til at blive en organisme, som styrer en lang række organer. Og så kan man jo se, at jordkloden styrer jo også alle menneskene og dyrene, og solsystemet styrer planeterne, og galakserne styrer så altså solsystemerne. Og det der så er det interessante, det er, at vores jordklode
har jo engang været en klode, hvor der hovedsageligt kun var planter. Så vores jordklode har engang været en plante. Den har været i planteriget. Så begyndte der at opstå primitive dyr på jordkloden. Jamen, så var jordkloden jo et primitivt dyr. Og så kan vi sige, at vi mennesker, vi hører til slutningen af dyreriget, fordi vi er jo sådan ret højt udviklet. Men så kan man jo også sige, jamen hele menneskeheden, det er jo et organ i jordklodens organisme. Vi har en hjerne, det er et organ i vores organisme. Og Martinus peger netop på, at den samlede menneskehed, det må jo være jordklodens hjerne. Vi kan jo tænke, jamen så kan jordkloden altså også tænke. Og hvad tænker jordkloden på? Jamen den tænker på det, som menneskeheden tænker på. Ned igennem historien har der været mange højkulturer, og der har jo også været noget, det hedder Atlantis og Lemurien, men der har jo også været en græsk højkultur og højkultur i Sydamerika. Der har været højkultur alle mulige steder. Det er det samme, som jordkloden har haft en meget inspireret tanke. Hvis jordkloden bliver meget inspireret af nogle meget høje idéer, så giver det sig udslag på den måde, at der er nogle meget store højkulturer, som blomstrer op. Så kan det også være, at der er mange af de der høje kulturer, der falder hen. Og så, jamen det er ligesom vi mennesker, vi kan også være meget inspireret en gang imellem. Og en gang imellem kan det godt se ud, som om det går lidt tilbage. Vi kan være lidt trætte og lidt deprimerede, og det kan se ud, som om det forfalder lidt. Så når man skal se på, hvad jordkloden tænker på, så skal man altså se på, hvad menneskeheden tænker på. Og det afspejler altså, hvor jordkloden er i udviklingen. Så hvis vi skal forstå den globale krise og det udviklingsforløb, jordkloden er inde i, så skal vi jo altså se på, hvordan dens organer har det, og specielt jo, hvordan menneskeheden har det. Og mennesket går jo igennem forskellige udviklingsstadier. Og vi har jo som sagt tidligere været planter, og vi har været dyr. Og på et tidspunkt, så bliver menneskene så højt udviklet, at de begynder at blive modtagelige for teoretisk undervisning. Martinus har ikke detaljeret det ud, men han nævner faktisk af og til pyramiderne nede i Egypten. Og han mener, at de er meget ældre end det naturvidenskaben siger. Jeg tror, de siger 3.500 år siden, fordi de har set, det står Keops inde i pyramiden. Min teori er, at der også dengang var noget, der hed graffiti. Altså, at pyramiderne kan godt have været 80-90.000 år gammel, men så er der bare en farve, det hedder Keops, som har været inde og skrive i den. Det er jo ikke nødvendigvis et bevis på, at når der står Keops derinde på en sten, at den er bygget. Martinus mente i hvert fald, at den var måske 80 eller 90.000 år gammel. Og han mente altså, at det var høje væsener, som havde været med til at bygge dem. Og altså, at det var ældre brødre i udvikling, som var inkarneret på kloden for at vejlede menneskene. Og han mente, det var et meget afgørende punkt i menneskehedens udvikling. For første gang, så var disse dyriske mennesker modtagelige for en højere åndelig vejledning. Og så går udviklingen ind i en helt ny bane. Og så kommer der jo så forskellige religioner, og Martinus ser jo de forskellige religioner lidt ligesom børnetøj. Så er det jo et barn, som er 1 og 2 år, og så vokser det ud af det tøj, så vokser barnet. Så må det jo have noget større tøj, og så vokser det videre, og må have noget større tøj. Og derfor er det altså også med religionerne, at når menneskene udvikler sig, så er der også nogle gange, de skal have nogle bedre forklaringer. De skal have lidt større, lidt mere rummeligt tøj at gå i. Derfor vil man se, at den ene religion afløser den anden. Men jeg tror nok, man må sige, at forklaringen bliver alligevel bedre og bedre efterhånden, som man kommer frem i udviklingen. Så vi har jo gennemgået sådan en religiøs udvikling, men der hører jo også meget overtro til udviklingen. Og når man går tilbage til middelalderen med alle de her hekseprocesser og al den sorte magi, der var osv., og al den overtro, man havde, så var det selvfølgelig en stor hjælp, at der også kom lidt fornuft ind i billedet. Man kom jo til at dyrke intelligensen. Man begyndte at læse og studere, og efterhånden var der mange, der gik i skole, og måske i 1700-tallet begyndte man allerede med almen skolegang. Der har været en kolossal intelligensudvikling, og det har jo virkelig udryddet meget overtro og meget fundamentalistisk religiøsitet osv. Og denne intelligensudvikling, den fortsætter og fortsætter. Og i dag er vi jo kommet til et trin, hvor langt de fleste i Danmark, de er faktisk irreligiøse. Der er måske, er der noget med 2% af danskerne, som går i kirke, sådan nogenlunde regelmæssigt. Det kan også være, det er ved at være mindre. Det er en meget lille del af befolkningen. Og der er altså efterhånden meget få folk, som går i kirkerne. Og derfor er menneskene altså ved at gå ind i en meget speciel epoke, fordi de har jo tidligere haft et fast holdepunkt i religionerne. Hvis man gjorde sådan og sådan, så straffede Gud en, og hvis man gjorde sådan, så skete der det og det, og hvis man ikke opførte sig pænt, så gik man til helvede. Det er næsten ligesom med små børn. Hvis du ikke opfører dig pænt, så kommer bussemanden og tager dig. Og så var det ligesom, vi ikke opførte os pænt, så kom vi til djævlen, og
man kan sige, at det gik ikke sådan helt, det løb ikke helt løbsk, så længe man troede på en Gud, og så længe man troede på, at der var en højere retfærdighed. Men den her intelligensudvikling, den har altså ført med sig, at man synes generelt, at religioner de er for naive. Det kan man ikke tro på længere, og folk de bliver materialister. Men derved mister menneskene faktisk også en slags et moralsk grundlag, en slags vejledning. Og Martinus bruger udtrykket, at menneskeheden er ved at komme ind i et moralsk vakuum. Et moralsk vakuum, altså når det hele bare er styret af tilfældigheder, man har fornuften. Hitler og Stalin, de brugte jo den logik. Har man nogle fjender, hvad gør man så? Så slår man det ihjel. Man slår dem bare ihjel, så er det problem ud af verden. Det er da helt logisk, kan det være? Hvor svært kan det være? Og det er jo klart, altså sådan noget kan man jo gøre, når man har et helt materialistisk, ateistisk livssyn, som er meget intelligensbetonet. Og derfor er vi så i vore dage kommet ind i det, Martinus kalder for Ragnarok. Altså det er jo et gammelt ord fra den nordiske mytologi, men det er der, hvor selv guderne kæmper mod hinanden. Så må man jo sige, så er det jo ved at være rod i systemet, når ikke engang guderne kan være enige, og hvis de kommer op og slås med hinanden, så må det jo lyde et ordentligt rabalder. Og i Bibelen taler man jo om dommedagen, og man taler om de sidste tider. Og det er den epoke, hvor vi lever i med denne globale krise. Er det ikke også noget, et sted i Israel, der hedder Armageddon, og på latin og engelsk har man også med kataklismo. Altså at det er de sidste tider, det er Ragnarok, det er dommedag. Og det mener Martinus, det er en logisk konsekvens af udviklingen. Bort fra den blinde tro ind i viden. Men så længe den viden kun begrænser sig til det materielle, så kan man ikke få nogen god vejledning i menneskelig væremåde og menneskelig handlemåde. Der kommer til at mangle noget moral. Men det er alle tiders, at den blinde overtro bliver forvandlet til videnskab og viden. Og det er så viden i sit første stadium. Martinus omtaler lige frem naturvidenskaben som den hellige ånd i fostertilstand. Det vil de jo nok helst være fri for, og få deres videnskab til at være omtalt som den hellige ånd. Men det er altså den hellige ånd i fostertilstand. Det er alle tiders, at man vil tænke logisk, og man vil have beviser, og man vil have fornuft. Og det er nemmest at bruge på det materielle område. Men på et højere trin, mener Martinus, så vil man komme til at bruge sin intelligens og sin fornuft på det religiøse område og på det psykologiske område. Og så vil der altså blive skabt en ny åndsvidenskab, som virkelig vil give en logisk basis for, hvordan folk skal handle og hvordan folk skal opføre sig. Og der vil komme altså en helt ny verdenskultur, hvor alle mennesker vil komme til at leve i fred og harmoni med hinanden. Og alle ressourcer på jordkloden vil blive fordelt ligeligt mellem menneskene, og der vil komme til at være en 100% retfærdighed og kærlighed blandt mennesker. Det kan man ikke skabe ved blind tro, og det kan man ikke skabe med dressur og med trusler, og det kan man ikke skabe med materialistisk intelligens. Man skal til at udvikle intelligensen på det åndelige område i form af en åndsvidenskab. Så kan man nå frem til det resultat. Og vi er så altså midt i en udviklingsperiode, hvor vi ser mange konflikter. Og så er det jo så, hvordan vi skal tolke det. Hvis nu for eksempel det er et menneske, som lever meget usundt, så kan det jo meget nemt gå hen og blive sygt. Altså, jeg ved jo, hvad er det her, hvis man spiser fed mad, og hvis man ryger, og hvis man drikker, og hvis man ikke motionerer, og hvis man også spiser meget sødt, så er det næsten helt sikkert, at man bliver syg, og man bliver overvægtig, man får hjertekarsygdom, man får måske diabetes type 2, altså ved at det kan man se, hvis man lever på sådan en forkert måde, så bliver man syg. Og det er jo på en måde en hjælp til at leve sundt, fordi nu er folk jo blevet meget mere interesseret i at leve sundt, fordi de har forstået, at det er forkert at leve på den måde, men det skal man jo erfare, før man ved det. Så derfor kan man sige det lidt paradoksalt. Sygdom, det er vejen til sundhed. Altså man er simpelthen nødt til at gøre sine erfaringer, gøre sine dumheder, mærke konsekvenserne, og når man så har mærket konsekvenserne af sine dumheder, så kan man tage afstand fra det. Og på den samme måde kan man også sige, krig, det er vejen til fred. Altså, jeg synes, det var interessant at se det her med Tyskland, da det kom på tale, at de skulle sende nogle tropper til Irak. Det var tyskerne ikke meget for. De har også lige haft to meget store verdenskrige, og der kan man sige, dengang der gik preusserne gerne i krig, men det gør de altså ikke så gerne i dag. Og det mener jeg godt, man kan tage til indtægt for, at de har gjort nogle erfaringer, og de er altså meget værdifulde. Så derfor kan man så sige, jamen krig, det er også vejen til fred. Så selvom det ser meget mørkt ud nu om dagen, så er det altså noget, som giver menneskene en meget værdifuld erfaring. Og Martinus har tegnet nogle symboler over hele jordkloden.
her ser vi et symbol over vores jordklode, sådan som situationen er omtrent i dag. Den ydre dobbeltring her, det er altså vores jordklode. Og så har vi her nogle felter, og alle de her felter symboliserer individuelle eller enkelte lande, enkelte nationer. Og så bemærker vi, at der er en orange farve og en orange farve. De to tredjedele af jorden er symboliseret ved en orange farve. Og heroppe er den symboliseret ved en gul farve. Og Martinus har sådan en speciel farvevalg i sin symbolteknik. Og den orange farve, den står for en eksplosiv energi. Den står for den dominerende energi i dyreriget. Og da det også samtidig er det tilværelsesplan, hvor vi har de tungeste og de mest massive kroppe, kalder han også denne energi for tyngdeenergien, eksplosionsenergien. Tyngdeenergien har altså et materielt aspekt. Vi har nogle meget tunge kroppe, men den har også et åndeligt aspekt. Og det vil sige, at al vrede og aggression har sin rod i tyngdeenergien, en slags mental eksplosionsenergi. Og jo mere man er tilbage i dyreriet, jo mere eksplosionsenergi har man. Den gule farve lader Martinus symbolisere følelsen, og dermed altså også kærlighedsenergien. Og når den orange farve symboliserer dyreriet, så skal den gule farve symbolisere det rigtige menneskerige. Og så har Martinus her øverst oppe tegnet en stjerne, og det er symbolet på det levende verdensalt. Altså hvis man tager summen af alle levende væsener, så kan man da ikke få noget dødt. Det må da også blive noget levende. Og er det summen ind, så er det kun én sum. Og dermed mener Martinus altså, at hvis man virkelig tager summen af alle levende væsener, kan man koge det hele ned til, at der findes ét eneste levende væsen. Og det er jo så det, der i religionerne kaldes for guddommen. Men man kan også lige så godt kalde det for kosmos. Eller Martinus bruger også meget ofte ordet verdensaltet. Altså alt. Verdensaltet er et levende væsen, og det er dets jeg. Og det har jo en skabeevne. Jeg har en skabeevne, mine organer har en skabeevne, cellerne har en skabeevne, jordkloden har en skabeevne. Det er selvfølgelig svært at forstå, men solsystemet og galakserne har også en skabeevne, og hele universet har en skabeevne. Og Martinus mener, at jordkloden er under skabelse. Jeg håber også, I har lidt kreative fag her på skolen. I kan måske ligefrem lave en skulptur, eller en tegning, eller en maling. Og det går jo igennem en lang række processer. Og til sidst, så har man måske lavet et flot skulptur, eller en fin tegning. Det går igennem mange processer. Og jordkloden er faktisk også ligesom en skulptur, der er ved at blive skabt. Jordkloden, den startede ved nogle glødende ildmasser, blev slynget ud fra solen for 5 milliarder år siden. Og næsten et milliard år, så har jordkloden bare været en glødende ildkugle, men så begyndte den at blive afkølet, og der kom mineraler efterhånden, så blev den så afkølet, at disse mineraler og krystaller kunne begynde at vokse, man gik over i planteriget, og det begyndte efterhånden at opstå dyr. Og det er altså en bevidst skabeproces, som skal slutte med, at vi her på jorden skal få et fysisk paradis. Man kunne selvfølgelig gerne sådan ville flygte til den åndelige verden og flygte til et paradis hinsides. Men det er ikke livets mening i det sidste, at vi absolut skal flygte til noget paradis. Meningen er, at vi skal trække paradis her ned på jorden. Vi skal skabe en verden, en fysisk verden, hvor alle mennesker lever i fred og harmoni og kærlighed. Hvor det virkelig bliver frihed og lighed og broderskab. Og Martinus har så tegnet nogle stråler der, og det kalder han så for verdens genløsningsprincippet. Det er sådan et slags verdens skabeprincip. Og det kan blandt andet fungere ved, at der en gang imellem på denne jordklode inkarnerer ældre brødre i udviklingen. Og det mener Martinus, det gjorde der dengang pyramiderne blev bygget for en 80-90.000 år siden. Der kom der nogle åndelige brødre fra højere udviklingstrin. Og han mener også, at Buddha og Jesus er eksempler på ældre brødre i udviklingen, som er kommet her for at hjælpe udviklingen her. Og det er jo fantastisk at se. Blot sådan nogle ganske enkelte personer, de kan inspirere millioner af mennesker. Ikke bare i 10 år, i 100 år, måske i et par årtusinder. Det er interessant at se, hvordan sådan en enkelt person kan have sådan en enorm indflydelse. Tænk bare på sådan en person som Buddha eller Jesus. Men Martinus er inde på, at de ville heller ikke have fået så stor betydning, hvis ikke de havde været på bølgelængde med jordklodens tænkning og jordklodens udviklingstrin. Hvis jeg nu fik for mig, nu ville jeg til at propagandere for Odin og Thor og den gamle nordiske mytologi, så ville det ikke komme så mange til foredragene, og det ville man ikke være interesseret i, fordi det er et trin, som jordkloden har passeret. Men engang så var folk meget interesseret i det. Og så er det jo det, at hvis man vil beskæftige sig med noget, som jordkloden er ved at udvikle sig hen imod, så får man hele jordklodens medhold.
Det lyder måske lidt mærkeligt, men altså jordkloden, den kan blive vred og sur, ligesom vi andre. Og det mener Martinus helt konkret, at jordkloden, den blev noget sur eller noget irriteret under 2. verdenskrig. Ja, jordkloden, den kan altså med kosmisk stråling eller elektromagnetisk vej, så kan den vekselvirke eller samtale med andre kloder og planeter. Og hvis jordkloden, den bliver lidt irriteret, så er det ligesom, hvis vi bliver vrede. Jeg vil ikke mere prøve at være så hisig eller gal, så bagefter sådan et raseri, så er man helt træt, man er nødt til at lægge sig ned, og man får hjertebanken, man har det helt dårligt. Og det vil sige, altså, vi kan faktisk godt fremkalde eksplosioner i vores celleverden, når vi bliver vrede og irriterede. Og det kan jordkloden altså også. Så kan man så sige, altså, det er ikke Hitler, som har skylden for 2. verdenskrig. Men han fik en kolossal medgang. Når han holdt sine flammende taler, det var tusindvis af mennesker, det var millioner af mennesker, som gik med ham. Men det var fordi, at han havde den åndelige verdens medhold. Fordi jordklodvæsenet, som jo på den måde repræsenterer menneskenes åndelige verden, den var sur og irriteret. Og så fik den altså alt mulig medgang. For den sags skyld også Napoleon eller andre krigsherrer. Der er nogen, de har haft en kolossal succes. Det er jo fordi, de var redskaber for jordklodvæsenet. De gjorde, hvad jordklodvæsenet ville gøre. Men det kan man så altså sige sådan på lidt længere sigt eller fremover. Så er det også det, at nu er jordkloden på vej ind i, at den vil være et fuldkomment væsen. Den vil være et kærligt væsen. Og derfor kan så også de mennesker, som jo så er inde på, om jo så må sige at gå Kristusvejen eller gå kærlighedsvejen, så vil de også føle, at de vil få en utrolig medgang. Altså hele den åndelige verden vil støtte dem, netop fordi, at de kan gøre sig til redskaber for en proces, som jordkloden er inde i. Men jordkloden er ligesom menneskene halvt dyr og halvt menneske. Ja, nu hopper jeg lidt i det, men fordi jeg er ked af, jeg glemte lige at gøre det færdigt heroppe. Altså det var det, at jordkloden er under skabelse. Næsten ligesom en billedhugger kan lave en skulptur, så er der altså også makrokosmiske væsener, universvæsener eller solsystemet eller galaksen, er ved at skabe et smukt. Vi skal leve på en vidunderlig skøn blå og grøn planet, hvor man lever i fred og harmoni med hinanden. Og en billedhugger, han har sine redskaber, det er hammer og mejsel. Men her sker det ved det, Martinus kalder for verdensgenløsningsprincippet, ved at de ældre brødre kommer på jorden, og der går nogle impulser ind over. Og der er gået en stærk religiøs impuls ind over kloden, symboliseret ved den orange farve. Og det er sådan lidt med Odin og Thor, og også delvis med det gamle testamente, tand for tand og øje for øje, har de slået os, så skal vi slå igen. Og det er jo det, der er baggrunden for oprustningen her på kloden. Det er, at langt, langt de fleste mennesker, de tror på øje for øje og tand for tand. Tidligere havde vi jo også et krigsministerium, så blev vi jo lidt bedre, at vi fik et forsvarsministerium. Men vi skal nå frem til at få et tilgivelsesministerium til sidst. Jesus siger jo, at ingen har større kærlighed, end den, der vil give sit liv for andre. Jesus, han vil hellere slå sig ihjel, end han vil slå andre ihjel. Og at hvert menneske skal komme i sin udvikling, hvis man står i sådan en situation. Hvis nu der er to bevæbnede mennesker, der står for hinanden, så skal et hvert menneske på et eller andet tidspunkt i sin udvikling komme til at sige, nej, jeg vil ikke mere. Er det en af os, der skal skydes eller dræbes? Så må du dræbe mig. Jeg vil ikke mere. Alle mennesker skal komme til det punkt. Og der må man sige, der er altså mange mennesker, som ikke er der i dag. Så har Martinus med den gule farve og kærlighedens farve symboliseret de humane religioner, islam og buddhisme og kristendom. Og med den hvide farve symboliserer Martinus altså åndsvidenskaben. Han kalder også selv sit værk for en videnskabeligt gjort kristendom, eller en intellektualiseret kristendom. Martinus mener, alt det, Jesus sagde, det var absolut sandt. Men Jesus begrundede det med mirakler. Så troede folk, det var rigtigt, fordi Jesus kunne lave mirakler. At det vil sige, at de fik ikke nogen intelligensmæssig forklaring. De fik ikke nogen logisk forklaring, men de kunne bare mærke, at det er rigtigt. Han kan lave mirakler, så er det rigtigt. Men det er jo baseret på, at man tror på en stor autoritet. Og det har virket glimrende i 2000 år. Men nu er menneskeheden altså vokset så langt, så den kan altså ikke blive ved med at tro blindt. Lidt ligesom altså børn tit tror blindt på deres forældre. Men I ved jo godt, når de begynder at blive teenager, så tror de ikke på alt, hvad forældrene siger. Det går faktisk normalt sådan, at de siger, at forældrene de er dumme, de aner ingenting, de er åndssvage, altså de har ikke forstand på noget som helst. Og det trin er jordens menneskehed ved at vende i dag. Når menneskene er gået ind i den materialistiske, gudløse periode, så er menneskeheden faktisk altså på teenagerstadiet. Men på et eller andet senere tidspunkt, så skal man jo blive voksen og moden og mere fornuftig. Og det voksne og det modne stadium, det er jo altså, når man får lavet en videnskab på det åndelige område, når man kan få logiske forklaringer over alt på det åndelige område. Og her er så to stjerner, og det betyder, at
at man kan inspireres af tand for tand og øje for øje. Amerika, de har deres forsvar, og Rusland har deres røde her, og et hvert land tror på retten til at forsvare sig. Og hvis vi bliver angrebet, så vil vi minsanden dræbe. Og det er i al sin enkelhed menneskehedens største problem. Martinus brugte sådan et gammelt udtryk. Forsvarstanken er menneskehedens største svøbe. Og en svøbe, det var altså en pisk. Altså. Forsvarstanken er menneskehedens største problem. Alle lande, som har et militær, de tror, at de har ret til at forsvare sig med våben. Ja, selvfølgelig har man da lov til det, men det er altså tand for tand og øje for øje. Og så længe man har den holdning, så kan man ikke få en total fred på jorden. Men der findes altså, sådan altså symbolisk set, 2/3 af jordens mennesker, de er villige til at have militær og forsvare sig. Men der findes så symbolisk set 1/3, som ikke under nogen omstændigheder vil tage et våben i sin hånd, som ikke under nogen omstændigheder vil dræbe. Og Martinus bruger så også det her gamle bibelske udtryk med fårene og bukkene. Og fårene, det er de fredselskende, som ikke, altså de er hjertet 100% pacifister. Og det kan også gå så vidt, at man kan simpelthen ikke nænde og slå dyr ihjel. Altså det siger Martinus, det er også den højeste motivation, man kan have for at blive vegetar. Det er simpelthen det, man nænder ikke at slå dyr ihjel. Man er i den grad imod blodsudgydelse. Man kan simpelthen ikke, altså nervesystemet tåler slet ikke blodsudgydelse. Man nænder det simpelthen ikke mere. Og det, man kan godt være ikke vegetar, fordi det er økologisk, eller grønt, eller sundt, eller et eller andet. Men den slutlige og højeste motivation til at blive vegetar, den kommer faktisk indefra rent følelsesmæssigt. Man kan ikke nænde at gøre det. Og der skal altså alle komme til. Og det er jo et stort paradoks for mange, at nogen siger, jamen jeg vil ikke dræbe under nogen omstændigheder, og skal der slås nogen ihjel, så værsgo, slå mig ihjel. Og det var så det, Jesus gjorde på korset. Og det mener Martinus, det var det vigtigste i hele hans mission. Indtil korsfæstelsen, så var det logisk at forsvare sig. Man skulle bare give igen. Hvis de har slået en af vores ihjel, så slår vi en i deres ihjel. Har de stålet noget af vores, så tager vi det tilbage. Så det var jo helt logisk at gøre det på den måde. Man kunne ikke se andre måder. Det er jo en total paradoksal løsning. Dem, der modarbejder mig, skal jeg hjælpe dem? Dem, der forbander mig, skal jeg velsigne dem? Ja, det er løsningen. Det er Kristusvejen. Men det er jo altså også virkelig den paradoksale. Man skal bede for sine fjender, og man skal velsigne dem, der er imod en. Og det er så det, Martinus prøver på at forklare logisk. Blandt andet du fra reinkarnationen og karma-princippet osv., så kan man så forstå, at det er logisk, og det er den måde, livet det udvikler en på. De her pile, de symboliserer forskellige landes regeringer. Og der er altså mange lande, de er meget orienteret mod oprustning og imod krig. Der skal jeg dog lige indflette, at Martinus arbejder med et begreb, han kalder for verdenspoliti. Vi lever jo i et dejligt land, hvor der er orden. Men hvis vi ikke havde politi, så havde der været nogle mafiafolk og andre folk, som havde regeret hele Danmark. Man anede ikke, hvornår døren blev sparket ind, og folk kom med maskingevær og tog alt det, man havde. Sådan noget. Det er dejligt at leve i et land, hvor man har politi, som kan beskytte os. Og sådan skal det også være ude i den store verden. Men det skal så altså ikke være de enkelte lande. Altså, de enkelte danskere, de må ikke have våben. Og Martinus mener, skal komme der til, at ingen lande må have sit eget forsvar. Men verdensregeringen, verdensstaten, den må have et verdenspoliti for lige at dæmme op mod den værste kriminalitet. Ligesom i et kulturland har man sådan jeg skal ikke komme så meget ind på det, men det der nede i Irak, der kan man sige, det havde jo været bedst, hvis det var FN, der havde besluttet det. Så kan man jo sige, at så havde det jo været, men så kan man sige, så havde Danmark i hvert fald været ude på en verdenspolitiopgave. Men man hørte også i fjernsynet, at Danmark skal ikke uddanne sine soldater til at forsvare Danmark. De skal uddannes til internationale opgaver. Og det er faktisk sådan en lille duft af fremtiden. Altså man skal ikke have soldater altså for at erobre og for at forsvare sig, men man skal gøre det altså for ligesom at skabe fred i verden, hvor det er nødvendigt ved at have sådan et verdenspoliti. Men livet er altså sådan indrettet med årsag og virkning. Naturvidenskaben går ind for årsag og virkning, og i den yderste konsekvens så er skæbnelån også det samme som årsag og virkning. Vi kan ikke gøre nogen som helst handling, uden at det har nogen konsekvens for os. Og der mener Martinus også, at altså, hvis man dræber andre mennesker, og hvis man også er med til at spise kød og dræbe dyr osv., så får det en skæbnemæssig konsekvens. Og det er klart, dræber man andre mennesker i krig, så kan man selv blive dræbt i krig. Men Martinus henviser også til, at kødspisning kan give ulykkeskarma. Det er faktisk en ulykke for dyr, når vi er slagtet. Og så kan man faktisk godt, altså selvom det er et biluheld og et flystyrt, så oplever man det som et ulykke, men det kan
godt være en energi, der kommer tilbage. Der kommer en virkning på dette forsvarsprincip. Man tror, man har ret til at forsvare sig, men det giver altså en virkning. Og her ser vi så igen jordkloden. Der er højere åndelige makrokosmiske kræfter, som er med til at omskabe denne planet til en fredelig planet. Men ligesom jeg sagde før, sygdom er vejen til sundhed, og krig er vejen til fred, så får disse mennesker en karmisk virkning. Og disse ildhaler, de symboliserer altså en skæbne for denne militaristiske holdning. Og hvis I kigger godt efter, så er den her flamme lidt stærkere end den anden derovre. Og det skal altså symbolisere, at krigskarma, det kan give sig udslag i, at man bliver såret og lemlæstet. Dengang de her atombomber faldt i Nagasaki og Hiroshima, så var de jo egentlig bedre stille dem, der døde med det samme, end dem, der skulle leve resten af livet med strålingsskader, ikke? Eller dem, der dør på slagmange, tænker at skulle leve et helt liv uden en arm eller et ben. Så det er faktisk en hårdere karma, en hårdere skæbne at blive lemlæstet på krigens første dag. Det er faktisk lidt mere blidt, selvom det kan være grusomt nok, at blive dræbt på krigens første dag. Så er man derude af billedet, men det er alligevel en streng karma. Men Martinus forudser, der vil komme flere verdenskrige. Og han siger, at der kommer nok to verdenskrige. Han siger, der kommer mindst to verdenskrige, hvis det er nok. Og så er der mange, der siger, jamen kan vi ikke bare meditere og bede til, at de her krige ikke skal komme, og det er forfærdeligt, at de her krige skal komme. Men det, man skal forstå med Martinus, det er, alt, hvad der sker, har en mening. Alt sygdom har den mening, man skal lære, hvad det er sundt. Og al kriserfaring skal forvandle en til at blive pacifist. Krigene er pacifistfabrikker, og man kan ikke grundlæggende lære at tage afstand fra krig, hvis man ikke har oplevet krigshelvedet. De, der var med i 2. verdenskrig, eller skyttegraven i 1. verdenskrig, de siger, mange siger bagefter, aldrig mere krig. Det kan være, at et menneske skal have 50 eller 100 liv. Jeg ved ikke, hvor mange. Men der kommer en dag et liv, hvor man er gået i krig for sidste gang. Så siger man, nu vil jeg aldrig gå i krig mere. Og sådan er det for hver eneste krig, der er været på jorden. Også efter i Vietnam og Irak osv. Hver eneste krig er der stadigvæk flere, som siger, nu vil jeg ikke i krig mere. Og så kan man sige, så går de over til forerne. Og Martinus siger, vi skal ikke være bange for de krige, der kommer. For det, der gælder karmaen, og der gælder den kosmiske lov. Man er selv beskyttet i samme grad, som man beskytter andre. Og det vil jeg sige, at hvis man selv er gået over til forerne, så er man beskyttet mod krig. Og i lidt mere overordnet, så sagde Martinus, at Skandinavien er beskyttet. At de skandinaviske folk, de er så fredselskende, så de vil ikke blive udsat for krig. Derfor kan det jo godt være nogle skandinaver, der er ude at rejse i verden, som bliver udsat for noget krig. Men altså, grundlæggende, så er vi så fredselskende i de skandinaviske lande, så man skulle ikke frygte krig. Og det er så altså de mennesker, som bliver udsat for krig, de er en konsekvens af deres tidligere handlinger, og de er nødt til at opleve det for at tage afstand fra krigen. Så det er altså nogle nødvendige erfaringer i deres forvandling fra at være et egoistisk dyr til at være et kærligt kristusvæsen. Der findes ingen genveje i udviklingen, der er ingen spring. Et hvert væsen må gå erfaringens vej. Det er kun, man kan kun udvikle sig ved at erfare og opleve, og derfor skal man altså igennem disse krige. Og det lyder jo forfærdeligt, at vi skal have 2-3 verdenskrig. Han siger lige frem, at ja, 1. og 2. verdenskrig, det var kun forløbersymptomer for det, der skal komme. Så altså, vi skal jo virkelig komme til Ragnarok eller de sidste tider. Og han tolker det derhen. Det er ikke de sidste tider i den betydning, at jorden skal gå under, men det er dyrerigets sidste tider. Det er altså en gammel epoke, som skal gå i graven, og det er altså dyreriget, og der skal fødes en helt ny verden. Og der vil altså være så mange mennesker, der kommer til at opleve kriserfaringer, at de siger, jeg vil aldrig gå i krig mere. Og så siger Martinus, på et tidspunkt vil der ikke være flere krige på denne klode. Hvis der så stadigvæk skulle være nogle meget primitive, som har brug for mere krig for at komme videre i deres udvikling, så bliver de nødt til at inkarnere på andre planeter. Det er ligesom i Superligaen og 1. og 2. division, så kan man ske at rykke ned i divisionen under 3. eller 4. division. Og det kan altså godt forekomme efter disse krige. Hvis der er nogen, der har brug for mere krig og ikke kan få det her, så må de komme et andet sted. Og Martinus bruger ligefrem udtrykket, at efter disse krige, så vil jordkloden blive løftet op på et kristusplan. Og han siger, at krigene vil være med til at slynge jordkloden ind i en ny og højere kosmisk bane. Så det, der taler om, det er faktisk, at der kommer en kolossal udrensning.
hvis I nu har levet, eller hvis man har levet meget usundt, man har drukket og røget, og man er helt forgiftet og så videre, så siger man, nej, nu skal der fastes. Og så faster man, og så lever man meget rent og så videre. Og der er jo mange celler, der dør, og mange giftstoffer, der skal udrenses. Og det er faktisk set på celleniveau, det er en meget dramatisk proces, når man faster og udrenser. Der er mange celler, der dør, og meget snavs og skidt, det bliver udskilt. Så Martinus ser den globale krise som en udrensningsproces. Og det er det dyriske, som skal udrenses. Det er den dyriske mentalitet, som skal udryddes. De sidste tider, det er altså dyrerigets sidste tider. Jordkloden er et levende væsen, ligesom mennesket. Mennesket, altså de jordiske mennesker, det er halvt dyr og halvt menneske. Vi har nogle gode og nogle humane sider, men vi har også nogle egoistiske og selviske sider. Og sådan har jordkloden også. Og vi kan en gang imellem, det kan være med at gå på et kursus på Væksthøjskolen, så bliver man inspireret til, at nu skal jeg leve sundt, nu skal jeg være kærlig, og nu vil jeg arbejde med på en positiv udvikling. Man får virkelig nogle impulser og nogle idéer til, at nu skal vi have sken i den anden hånd, nu. Og sådan er jordkloden også nu inde i en proces tilsvarende, hvor den siger, nej, nu skal jeg til at leve sundt, nu skal der være orden på tingene, nu skal det være humant og kærligt. Og derfor, ja, det er mærkeligt for os, at det giver sig udslag i en sådan, om jeg så må sige, dramatisk udrensningsproces. Men hele den globale krise er faktisk udtryk for, at jordkloden er inde i et mentalt opgør, hvor den nu bestemmer sig for at være mere human og kærlig. Skæbneloven, den gælder for planter og dyr og primitive mennesker, den gælder for os, og den er med til at udvikle. Vi får lov til at mærke fejlen, konsekvensen af alle de fejl, vi har gjort. Men Martinus siger, at udviklingen, den begynder at gå meget hurtigere, når man bliver en bevidst medarbejder på sin egen udvikling. Så kan man begynde at studere, hvad er kærligt og hvad er ukærligt, hvad er rigtigt og hvad er forkert, og man indstiller sig på, nu vil jeg prøve at gøre det rigtigt, eller prøve at undgå at gøre det forkert osv., så er der altså virkelig noget, der rykker. Og jordkloden er altså inde i sådan en proces. Og når man nu taler om vejret, vi siger jo, at det er ved at blive så varmt, og der er naturkatastrofer, alle mulige. Og der mener Martinus i allerhøjeste grad, at alle klimafænomener er forbundet med jordklodens bevidsthed. Hvis nu for eksempel man lige pludselig, hvad ved I ikke, der sker et eller andet, der sker en ulykke, der er noget, der eksploderer. Man får jo et helt chok. Hjertet begynder at hamre og hele. Eller hvis man ser den elskede for første gang, eller hvad hedder det, og hjertet begynder at slå, eller man får skæld ud, og man får røde ører. Altså jeg prøver bare på at sige, at nogle gange kan vi få en eller anden tanke ind i bevidstheden, som giver et fysisk resultat. Man får røde ører, eller hårene rejser sig på nakken af en, eller hjertet begynder at slå. Så vi kender da til eksempler på, at nogle mentale processer hos os kan give sig udslag i nogle fysiske reaktioner. Og jordkloden er jo, det er jo en kæmpe stor en. Hvis der er tsunamier, hvis der er vulkanudbrud, hvis der er jordskælv, det er jo faktisk ganske små rystelser. For jordkloden vil det måske bare svare til, at vi for eksempel vi blev forskrækket over et spøgelse og fik gåsehud eller et eller andet. Altså, så er der små. Men Martinus peger direkte på, at jordskælv og vulkanudbrud og naturkatastrofer, det er udtryk for jordklodens tanker. Og netop fordi jordkloden er inde i et fantastisk opgør med sig selv, den er ved at udrense det dyriske og ved at komme ind på det menneskelige, så kan man forvente, at det vil give sig et fysisk udslag. Så alle disse klimarekorder og helt ekstreme klimaforhold, det mener Martinus, det er et udslag af jordklodens bevidsthed. Og der findes en dansk forsker, som hedder Henrik Svensmark, som arbejder ved Dansk Rumcenter. Og lige her i november, jeg ved ikke, om der er nogen af det så, men han sagde, Han har fået publiceret et videnskabeligt papir, som viser, at kosmisk stråling har betydning for mængden af liv på jorden. Og han har først været inde på solen, at alt efter hvor meget kosmisk stråling kommer fra solen, så bliver der dannet ioner i luften, og det er med til at bestemme, hvor mange skyer der skal dannes, og det er med til at bestemme klimaet her på jorden. Ikke? Så han mener, at det med CO2 og så videre, det spiller næsten ingen rolle. Det er helt afgørende, det er den stråling, der kommer fra solen. Og her i november kom der så et papir. Det er også stråling fra Mælkevejen. Og vi har to nabogalakser, den lille og den store Magellanske sky, og de kan komme lidt eller nærmere eller fjerner fra vores Mælkevej. Og det giver også kosmisk stråling. Og det har han så kunnet følge og kunne vise, at der er en sammenhæng imellem kosmisk stråling og mængden af liv på jorden. Og så fandt jeg lige selv et sted i Martinus' livsbog, bind 2, hvor han skriver, at de magnetiske storme fra solen er med til at bestemme
planeternes liv. Så det er jo meget sjovt, at Martinus allerede i 1939 var inde på det. Men det, jeg synes, der er så interessant med Svensmarks forskning der, det er jo netop, at de forhold, der er i mine celler, det er bestemt af organerne, og det er bestemt af mig. Selvfølgelig er der jo en lov. Hvis nu for eksempel jordkloden bliver vred, så inkarnerer der, og så tiltrækker den mennesker, som kan gå i krig. Hvis jordkloden siger, nu vil jeg leve grønt og økologisk, så inkarnerer der mennesker, som I selv er interesseret i at leve grønt og økologisk. Og det kan man vel sige, at det er også det, der ligger i astrologien, ikke sandt? At der er en vekselvirkning mellem makrovæsener og mikrovæsener. Og mikrovæsener bliver altid født, når de passer ind i makrovæsenet. Vi bliver ikke styret som marionetter. Men lad os nu for eksempel sige, at jordkloden får lyst til at drikke sig fuld. Jamen, så inkarnerer der også mennesker på jordkloden, som selv har lyst til at drikke sig fuld. Så altså, man kan ikke sige, at det er jordklodens skyld, at jeg har drukket mig fuld, fordi det er jordkloden, der vil det. Men altså, man inkarnerer altid lige der, hvor det passer ind. Og derfor er det jo så interessant i dag. Altså, det er da ikke godt at forurene. Det skal ikke gøre reklame for, men det er interessant, at folk mener absolut, det er menneskenes skyld, at temperaturen stiger her på kloden. På grund af CO2-forbrænding og så videre. Men det mener Martinus altså generelt set. Det er ikke menneskeheden. Det er jordkloden selv, der er skyld i det. Men altså, er den jo tiltrukket nogle væsener, som kan gøre det. Og på lidt højere niveau, så er det måske ikke engang jorden, der bestemmer det. Så er det solsystemet, der bestemmer det. Så man lever i sådan et... Man kan næsten sige, at hele universet er en stor symbiose, hvor levende væsener lever sammen med levende væsener, sammen med levende væsener, eller levende væsener inden i levende væsener. Så jeg ved godt, der har været udført øvelser med, at nu mediterer vi på fred, og så holder krigen op der, eller var der ikke også nogen, der har prøvet i Chicago og mediterer for fred, og så falder kriminaliteten. Og det tror jeg gerne, hvis man er god og kærlig over for nogle mennesker sådan midlertidigt, så kan de også gerne være gode og kærlige. Men man kan ikke forandre folks udviklingstrin. Man kan ikke ved bøn og meditation gøre en abe til et menneske. Man kan ikke ved bøn og meditation gøre en løve eller en tiger til en abe. Man kan ikke flytte andre væseners udviklingstrin med bøn og med meditation. Men man kan gå i forbøn for andre. Man kan bede om, de må få kraft og styrke og energi. Og Martinus understreger jo i den grad den positive betydning af at gå i forbøn. Men man kan ikke forandre folks udviklingstrin. Man skal selv gå vejen, og man skal selv gøre sine egne erfaringer. Derfor kan man ikke med bøn og meditation forhindre den verdenskrig, der kommer. For de lidelser, der kommer, de kommer kun fordi, man har brug for dem. Og det er også noget af det, der er det grundlæggende i Martinus' verdensbillede. Ingen kommer til at opleve en overflødig lidelse eller en unødvendig lidelse. Vi skal alle sammen blive kærlige væsener. Hver gang man oplever smerte og lidelse, så får man medfølelse og medlidenhed. Og det er det samme som humanitet og kærlighed. Man kan ikke studere sig til medfølelse og humanitet. Man skal gå erfaringens vej. Og når vi alle sammen skal blive lysende kristusvæsener, gudevæsener, kærlighedsvæsener, for at blive det samme, skal vi opleve det samme. Og det vil sige, at vi skal også opleve den samme mængde smerte alle sammen for at blive det samme. Og derfor er det altså, og der hvor man beskytter andre, der hvor man ikke kan påføre andre smerte, der får man ikke selv smerte mere. Så man kan altså ud fra Martinus' analyser være sikker på, at hvis man oplever smerte på et bestemt område, så er det fordi det er nødvendigt, og fordi man kan lære noget af det. Men det er også en stor trøst, at man ved, at man kan aldrig komme til at opleve noget uretfærdigt og noget unødvendigt, og man kan aldrig komme til at gøre noget, der er spildt. Alt har en mening, og fordi alt har et resultat, og alt har altså en effekt. Og det vil så altså sige, de krige, der kommer, de er udtryk for faktisk Guds skabelse af mennesket i sit billede. Martinus, han forklarer nogle gange nogle af lignelser i Bibelen, og der er jo, han vendte tit tilbage til, at det stort ord i Bibelen, det er der, hvor man lader Gud sige, lader os skabe et menneske i vort billede efter vores lignelse. Meningen med den fysiske verden, meningen med liv på jordkloden, det er, at vi skal blive Guds billede. Vi skal blive kærlige gudevæsener eller kristusvæsener. Så alt det, vi oplever på jordkloden, det er et led i den proces. Så kan det selvfølgelig være svært at forstå, hvordan kan verdenskrige dog være et led i en guddommelig skabeproces. Men det er det altså. Og Martinus siger altså, at forsynet eller guddommen er jo med i en krig, som ser til, at de mennesker, der skal beskyttes, de bliver beskyttet, og de mennesker, der skal dræbes, de skal dræbes. Man kan sige, at det er jo meget ukærligt, at de så skal dræbes. Ja, men hvis man kunne forhindre folk i at få deres karma, så ville de aldrig komme ud af dyreriet. Så ville man blive ved med at køre rundt i dyreriet. Men fordi man kan få lov til at opleve konsekvensen af sin dyriske væremåde, så kan man komme ud af dyreriet. Så i virkeligheden er det dybest set kærligt,
at man kan få lov til at opleve fejlene af sine egne handlinger. Og derfor er det altså også dybest set udtryk for kærlighed, at der kan være krige på jordkloden, som kan få menneskene til at tage afstand fra krigene. Og derfor har Martin Luther defineret de her begreber, det behageligt gode og det ubehageligt gode. For der er min sandt meget ubehageligt i verden. Der er mange forfærdelige ting i verden. Det er ubehageligt, det lader sig ikke bortforklare. Men det er alligevel et gode, fordi det har et resultat. Man lærer noget af det, man bliver klogere af det. Og som jeg siger nogle gange, når jeg ser alle de her ulykker, krig i Irak og på Balkan og hvor der er krig, så med Martinus analyser i baghovedet, så siger jeg, det er alligevel interessant at se. Sådan skaber livet rigtige mennesker. Eller sådan skaber Gud rigtige mennesker. Og nu løber tiden jo, og der er mange ting, man kan komme ind på, men jeg vil næsten sige, alt hvad der kan gå galt i de kommende år, det kommer nok til at gå galt. Altså med hensyn til økonomi, og med sundhed, og med økologi, og hvad ved jeg, med pest og smitte, og altså, menneskene, de vil komme til at gøre en masse dumhed, og specielt fordi man ikke har nogen gud eller nogen moral, altså når man bliver ren materialist, så er der ligesom ikke nogen spæringer for, hvad man kan gøre af dumme ting. Men altså, ja, der var også lige frem en medarbejder engang, der spurgte Martinus, hvad skal jeg gøre for at blive højere udviklet, Martinus? Så han var nok lidt spøgefuld den dag, så han svarede, du skal bare gå ud i verden og lave en masse dumheder. Fordi når man laver de dumheder, så kommer virkningerne, og det giver den erfaringsdannelse, der udvikler en. Og ja, nogle gange kan man sige, hvis man ikke ved, hvad der er rigtigt eller forkert, skal man måske ikke være så handlingslangen, så må man jo gøre det, man tror, der er bedst. Og hvis det så viser sig, at det ikke er det, så får man jo konsekvensen. Og så ved man bagefter, det er rigtigt, og det er forkert. Så går man jo alligevel erfaringens vej. Men jeg kunne måske også... Jo, jeg kan godt nå... det er jo ligesom... fortsættelsen, det tredje symbol. Og jeg skal... Ja. Det her, det var altså en meget hård karma. Man bliver såret og lemlæsset og må leve i krigshelvedet. Og det her, det er, man kan blive slået ihjel. Men her ser vi en blå farve, og det er altså... Ja, der er mange kulturværdier. Der er så utrolig mange ting, der vil blive ødelagt. Altså, verden vil blive skudt i sænk og så videre. Og der skal altså nogen til at gøre det. Og så skal der også nogle mennesker til at bygge det op og rette det op igen. Og det er så altså foran. Og der er mange kulturskatter og kulturværdier, som også vil være bevaret. Men det fører frem til skabelsen af et internationalt verdensrige. Så alle de ting, vi går igennem nu, det er altså fødselsvejr. Det er en ny og en højere verden, som er ved at blive født. Og i dag er der jo så stor økonomisk ulighed. Og vi lever i de allerrigeste lande i verden. Danmark, det er måske det land i verden, hvor der er mindst forskel mellem fattig og rig. Ikke? USA, de er meget rige, men det er jo, jeg ved ikke, det er en tredjedel af befolkningen, som er fattige. Eller... Der lever så mange fattige mennesker. Og man kan også se over i Rusland, før kommunismens fald, at nu skal jeg jo ikke gøre reklame for betonkommunisme, men altså, dengang, det var ikke ret færdigt, men dengang, der kunne alle folk få et sted at bo, og de kunne alle sammen få mad, og alle sammen få et arbejde. Men det går jo ikke ret lang tid. Lige pludselig, så er folk arbejdsløse. Ja, det er næsten en forbrydelse fra statens side af, at folk ikke kan få lov til at arbejde. For det er jo det, der skal til, for at man kan få mad på bordet og sted at bo. Der er ikke noget at sige til, at mange folk, de stjæler og kriminelle. Hvordan skulle de ellers få maden? Men det, menneskene får lov til at smage, det er jo også kapitalismens sure frugter. Der er nogen, der bliver utrolig rige. Men altså, når man tager værdierne fra nogen, så bliver de jo fattige. Og der vil menneskerne også komme ud for utrolige lidelser. De siger jo faktisk også, at økonomien slår flere mennesker ihjel end krigene, fordi der er så mange mennesker, der dør af sult, og de bliver ødelagt af dårlig økonomi, ikke sandt? Så der vil menneskerne også, det er selvfølgelig skønt at være rig, men det er jo ikke så dejligt at være fattig. Og der mener Martinus også, at i en paradisisk verden, så skal alle ressourcer deles 100% ligeligt. Og Martinus talte derfor om en kosmisk kommunisme. Og han sagde blandt andet, at det nye testamente, det var altså kommunismens evangelium. Og Jesus, han var den første og den største kommunist, der er gået på jorden. Så det vil sige, at man skal over til en kommunisme, som den blev praktiseret af Jesus. Men det, der skal til, det er jo, at vi skal fordele ressourcerne på en retfærdig måde. Og det vil man komme til. Dels skal menneskene have noget mere lidelseserfaring, så får de medlidenhed med dem, der har mindre. Og takket være computer og videnskab, så kan man regne ud, man kan lave hele verdenshusholdningen og regne ud, hvordan det skal fordeles, så at alle kan komme til at leve. Og derfor
mener Martinus altså, at man bliver nødt til på et tidspunkt at afskaffe den private ejendomsret. Og vi kan jo se, blandt andet i Danmark, der er der mindre forskel mellem fattig og rig, end der i nogle andre lande. Og går man tilbage til feudaltiden, så var det måske bare 1% af grever og fyrster, som ejede 95% af værdierne. Og man kan se, altså forskellene bliver mindre og mindre. Men altså, kapitalmagten, pengemagten, det symboliserer egentlig det dyriske og det egoistiske. Og statsmagten, jamen når man begynder at få en stat, så skal den beskytte de svage individer, så siger man, du må ikke slå ihjel, du må ikke stjæle. Altså normalt skulle man beskytte sig selv, eller så skulle familien beskytte sig selv, men nu er man ved at nå frem til, at det er landet, der skal beskytte en. Til sidst er det altså verdensstaten. Og vi skal ikke bare få verdens forenede stater. Hele verden skal blive én stat, hvor alle lever sammen i fuld retfærdighed og fuld lighed. Og det bliver altså gjort ved, at ingen får ret til at have privat kapital. Jeg tror, det bedste billede, jeg har, det er, hvis nu for eksempel, at vi har en meget smuk strand, så er der nogle folk, nu skal jeg have et hus her, og så sætter man pigtråd op, fordi andre folk ikke har lov til at gå på stranden. Det vil altså sige, at hvis nogle få mennesker kan monopolisere stranden, så mister de andre jo adgangen til det. Og det er faktisk det, man får lov til. Altså penge er en slags værdi, at nogen kan få så store kapitaler, at de ligesom kan monopolisere og tage værdierne væk fra andre, så de ikke får adgang til dem. Og derfor skal det altså ordnes på den måde, at man skal have en verdensregering og en verdensstat. Og så skal alle mennesker have et livspast, eller et dankort, eller verdenskort, eller hvad det hedder. Og det eneste, man kan betale med, skal være personligt præsterede arbejdstimer. Altså man kan ikke betale med værdien af andre menneskers arbejdstimer. Hvis jeg har taget 10 timer at lave det her bord, og jeg er en god forretningsmand, så sælger jeg det for 20 arbejdstimer. Så har jeg fået værdien af 10 arbejdstimer, uden at gøre noget for det. Det var alle tiders. Men hvis man er god til matematik og regning, så kan man jo finde ud af, at hvis jeg har fået en værdi uden at præstere noget for det, så må der være nogle andre et andet sted, som er blevet snydt. Så er der stået en mand, han har arbejdet i 20 timer, og så har man underbetalt ham og siger, værsgo, du får bare betaling for 10 timer. Så hver gang der et eller andet sted er et menneske, som får en værdi, som det ikke har ydet noget arbejde for, så er der en anden, der bliver snydt et andet sted. Så virkelig så stjæler man altså fra hinanden. Men nu er det jo så altså legaliseret med det her forretningsprincip. Martinus mener, at hvis det tager en halv time at sælge det, så kunne man måske få arbejdsløn for en halv time, men altså man kan, og altså også sådan noget med arv og lottogevinster, og altså i det hele taget, det eneste man kan betale med, det er personligt præsterede arbejdstimer, og derved kan man altså lave et system. Så regner man ud, som hvor mange timer koster det at producere en bil, og så verdensstaten siger, jamen alle skal, altså det bestemmer man, alle skal have en bil og et fjernsyn og sådan og sådan og sådan, og så producerer man det. Så er der måske en, der siger, jamen jeg vil gerne have 2 biler. Jamen så regner man ud, hvor meget arbejde skal man lave for at producere en bil. Jamen så kommer vedkommende bare til at arbejde det ekstra. Altså hvis det koster en arbejdstime om ugen at producere en bil, så skal han bare arbejde en time ekstra. Så kommer han ikke til at lægge andre til last. Og på den måde vil man altså nå verdens forenede stater. Og her ser vi så de enkelte lande, de bevarer deres særpræg. Men altså regeringen, den går altså mod det samme mål. Og det er jo det, at vi har en fælles jord at leve på, og der skal vi dele ressourcerne lige. Det er fuldstændig uretfærdigt, at danskere, hvis de har olie i Vesterhavet eller Kuwait, har noget under deres jord, så er det deres olie. Og hvis det ligger noget guld under Sydafrika, så er det deres guld. Vi er jo alle sammen arvinger. Martinus mener, hvis det kunne lykkes, så ville man allerede have monopoliseret solskinnet og den friske luft, så man skulle gå til store erhvervsfirmaer og store koncerner og købe solskin og købe frisk luft. Det er heldigvis ikke lykkedes at monopolisere det endnu, men det er faktisk det er det samme princip med olien og guld. Det er nemmere at monopolisere, og så skal man altså betale for det. Men det er altså de tilgang, der ligger i naturen. Alle mennesker er arvinger til det. Men hvis det koster 100 arbejdstimer at forarbejde en tynde olie, jamen så skal man selvfølgelig betale de 100 arbejdstimer, der koster at forarbejde den, men man må ikke tage overpris, fordi menneskene har jo ikke gjort noget for, at olien er blevet dannet. Det er jo en naturtilgang. Og Martinus siger altså, at vi skal komme til at arbejde meget mindre i fremtiden. Maskinerne er vores venner, og alt muligt med konkurrence. Tænk alle de mennesker i dag, som er kontrollører og politibetjente og som er i reklamefirmaer og så videre. Altså, der er så meget, alt forretningsvæsen vil forsvinde. Man behøver ikke at have fjernsynsforhandlere og automobilforhandlere i fremtiden. Hvis man bestemmer, at alle skal have en bil, så går den bare direkte fra fabrikken hen til den, der skal have det. Så i fremtiden skal vi måske bare arbejde 2 dage om ugen, eller måske kun 2 gange 2 timer om ugen. Hvad skal vi så bruge resten af tiden til?
Ja, vi skal jo ikke være gå i lediggang, men vi skal være have studiedage og kreative dage. Og der kan man få lov til at studere og læse alt, hvad man har lyst til. Og man kan få lov til at være kreativ og skabende. Så Martinus mener jo ligefrem, at alle mennesker på jorden skal blive store genier i musik og i videnskab og og kunst og opfinder osv. Så vi står altså over for en vidunderlig fremtid. Men og her kan vi så også se, at den orange, den dræbende inspiration bag de hævnende religioner, også bag de fundamentalistiske trosreligioner, det viger for det klare lys. Og det er jo så netop altså åndsvidenskaben, som kommer til at vise, hvordan det hele skal gøres. Og der har Martinus altså gerne ville bidrage med en videnskab for den rigtige handlemåde og den rigtige væremåde. Så dybest set, så er Martinus kosmologi en morallærer, som giver anvisninger på, det er rigtigt og det er forkert. Og det er så skrevet for mennesker, som er interesseret i at arbejde mere på sin egen udvikling. Man må også gerne blæse på det og lade det være. Fordi livet skal nok sørge for det alligevel. Man får jo sin skæbne og sin karma. Men man kommer alligevel til et tidspunkt, hvor man er træt af at have smerte og være syg, og det går dårligt osv. Så siger man, nej, nu vil jeg gerne have, det skal være på en anden måde. Og der er så et tilbud, hvor man kan sætte sig ind i og studere, hvordan livet fungerer. Og på den måde blive en bevidst medarbejder på sin egen udvikling frem mod